Hej alle sammen derude, og velkommen til den her video. Mit navn er Elias Hole, og jeg har den her YouTube-kanal sammen med min bror, Oscar Hole. Den her video, det bliver en lidt mere alvorlig video i forhold til de andre videoer, vi har lavet på vores YouTube, fordi den kommer nemlig til at handle om noget, der skete i forrige weekend, som faktisk har taget ret hårdt på mig. Jeg har aldrig nogensinde været ude for noget lignende før, så det har sådan virkelig i forhold til alt andet taget rigtig, rigtig hårdt på mig. Jeg har tænkt rigtig meget over det. Og jeg besluttede mig simpelthen for at lave en video om det, så jeg skal fortælle jer, hvad det er, hvad der er sket. Men jeg tror faktisk bare, vi går i gang med den her lille historie. Det startede en fredag. Det var super fedt. Det var weekend. Vi skulle bare hygge os med de andre gutter. Vi havde lavet en aftale med nogle af de andre gode gamle drenge fra folkeskolen af, at vi skulle hjem til en af dem og sidde og hygge. Ja, vi er sådan 5 stykker, tror jeg, og vi sidder egentlig bare hjemme ved ham, min ven, som hedder Jens, og det var så også sammen med min bror. Og vi sidder bare og hygger os helt vildt, får nogle øl og spiller noget kort, og det er bare sindssygt hyggeligt. Hører noget god musik og så videre, og hvad man nu ellers laver. Ja, og vi sad der i nogle timer og spillede noget kort, men så kom hans storebror hjem, og så tænkte vi, hvorfor ikke gå en lille tur ind i gågaden for ligesom at se, hvad der sker. Det skal lige siges på det tidspunkt, at der havde vi allerede fået en del at drikke. Vi fattede måske halvdelen af alting. Ja, men vi blev så kørt derind, og der var lige et lille stykke hen til gågaden, men vi var der sådan stort set, faktisk. Vi blev sat af nede under en af mine andre venner, som hedder Kaspers lejlighed. Vi blev sat lige ned under, det kommer lige til senere, fordi der er nemlig også noget med historien at gøre. Ja, lige det, der er en af mine venner, han vælger så at kaste op, lige det, han har gået ud af bilen. De andre står sådan og sådan ligesom holder ham, ikke? Og samtidig, der kommer der en gut gående med 2 piger, og han var nok heller ikke helt ædru, skal det så lige siges. Og det de 3 er på vej forbi os, der råber ham den ene: "Øv, jeg knipper jer alle sammen!" Og mig og min bror, vi er sådan lidt: "Prøv at se, om du kan, så." Ja, og han blev ved med at råbe et eller andet, jeg kan ikke helt huske det. Men han blev ved med at råbe et eller andet, imens han bare går videre, og vi råber sådan lidt tilbage. Lige pludselig så vender han sig om, bare river sig løs af de der piger der, som prøver at trække ham med. Vender ham så om og bare spurter hen imod os og siger sådan: "Hvad fuck var det, du sagde?" Et eller andet i den stil, på en eller anden rigtig irriterende måde, siger han det. Ja, så går han så hen til min bror, eller han går ikke, han går rigtig hurtigt hen imod min bror, sådan, du ved, spiller stor og sådan rigtig irriterende hen imod min bror. Og begynder at slå og råbe ham op i hovedet og ligesom tage ham sådan her i kraven. Og så begynder han at stå og råbe ham op i hovedet, og det synes jeg ikke er okay, så jeg går ligesom hen og ligesom prøver at skubbe ham væk. Hvor han så går hen til mig bagefter, og sådan begynder at tage mig her virkelig sådan voldsomt, virkelig voldsomt, tager fat i mig og begynder at stå og råbe mig op i hovedet lige pludselig. Og så i det han sådan ligesom tager fat i mig, så står han og roder med et eller andet nede i sin lomme. Han kan ikke rigtig få det op, kan jeg huske. Eller fornemmer jeg i hvert fald, han ikke kunne, mens han ligesom står der og råber mig op i hovedet. Han kan rigtig få det op. Men så pludselig så får han ligesom op, og så siger det bare klik. Og så havde han bare, jeg ved ikke hvor lang den var, altså den var 5 cm eller sådan noget, den der kniv. Så står han sådan og ligesom har mig, og ligesom står klar til at stikke mig med den der kniv hernede. Ligesom stikke mig i maven på en eller anden måde. Og der er der, jeg bare bakker fuldt ud, bare siger: "Fuck this shit, I'm out." Bare ligesom siger: "Rolig, rolig, slap nu af, slap nu af, slap nu af." Og jeg går bare, jeg når ikke rigtig at opfatte noget som helst. Det går bare så stærkt. Ja, han går så væk igen, imens han bliver ved med at plappe og løs, om han vil knippe vores far, og han vil knippe vores mor, og vores hund, og vores kat, og han vil knippe alt, der har en puls, fornemmer jeg, han vil. Og ja, jeg går sådan lidt frem, du ved, kigger lidt efter ham. Og jeg går tilbage til de andre drenge, og de andre drenge, de står bare helt målløse. De ved slet ikke, hvad de skal sige. De ved slet ikke, hvad der er sket. Det hele er gået så stærkt. Men jeg kan godt mærke, at så står vi lidt der, sådan puha. Og så kan jeg godt mærke ind i mig selv: hvad fuck er det lige, der er sket? Jeg har aldrig nogensinde været ude for noget som helst, noget lignende før. Og pludselig så, jeg går bare sådan helt i panik på en eller anden måde. Det var jeg slet ikke i situationen, men sådan bagefter, så kunne jeg godt mærke, at jeg begyndte at ryste, og jeg begyndte at føle mig virkelig, virkelig bange, og alt muligt. Altså, jeg gik helt ned. Jeg gik fuldstændig ned. Aftenen, den var bare smadret fuldstændig. Ja, men så lige i det, han er gået væk, ham med kniven der, jeg aner ikke, hvad man er, skal lige sige, har ingen idé. Jeg ved bare, at han
havde hue på, og ellers så ved jeg faktisk ikke noget som helst. Lige det han gik, der kommer ham, min ven, som hedder Kasper, ham der boede lige op over. Han kommer sådan ned og sådan, hvad er der sket, og sådan noget. Han vidste jo heller ikke noget, for han har jo ikke set det. Så det var sådan, altså hvis han havde kommet måske 5 sekunder før, så havde han set det hele. Så besluttede vi os så for at gå op i Kaspers lejlighed, og ligesom få lidt ro på, lige slappe af, og lige tale om, hvad fanden der lige var sket. Ja, og det var faktisk, det. Grunden til, at jeg ligesom laver den her video, det er for at fortælle jer, pas nu på hinanden, når I er ude i byen, og I måske har fået en lille smule at drikke. Det er sindssygt vigtigt, at I ikke går alene også. For når man er ude i byen, og man har fået en lille smule at drikke, så tænker man sig altså ikke helt om. Og man kommer tit til at se nogle rigtig dumme ting, som jeg tror, han gjorde i den her situation. Men jeg er så også ret sikker på, fordi vi var nemlig 5 personer, og han var en. Så jeg er ret sikker på, at han ikke havde sagt noget, hvis det var, han ikke havde den kniv. Ja, men det er egentlig bare det, jeg gerne vil sige, at husk nu at passe på hinanden, og hvis I går ud i byen, så hold øje med hinanden, fordi det kan hurtigt ende galt. Det var meget tæt på, at det endte galt for mig. Jeg er ikke sikker på, at han ville have stukket mig, men jeg går jo bare ud, når det er, at han trækker en kniv. Så skal jeg ikke være med mere. Det var helt vanvittigt, altså. Men så er der også en anden ting, jeg rigtig gerne lige vil sige, og det er, jeg vil i hvert fald ikke lade mig plage af folk, de siger, at de vil knep en. Det kommer selvfølgelig også an på, hvilken situation. I den her situation, der tror jeg godt at sige noget. Vi var 5 mand mod 1, men hvis de nu er 5 imod mig, så tror jeg bare, at holde min kæft. Fuck det, jeg tror bare, at holde min kæft fuldstændig. Men det er ligesom det der med, at han startede. Det var ikke os, der startede. Han startede med at sige, jeg knipper jer alle sammen. Det er 5 også dumt at sige til 5 mennesker, medmindre man har en kniv, som han jo havde i den der situation, som var rigtig ulækkert. Ja. Det var simpelthen den historie. Jeg har ikke mere at sige. Hvis du kunne lide den her video, så må du meget, meget gerne give den et like. Og lov mig nu, I passer på hinanden derude. Hvis det er, kan du eventuelt dele den her video med en af dine venner, eller vise den til en af dine venner. Men ja, tusind tak, fordi du har set med. Vi ses i næste video. Hej.